Han skal spille Ravel for os, Maurice Ravel, som jeg elsker. Tiganen har han skrevet et stykke, der hedder. Akkompagnatøren er Ellen Refstrup. Og Refstrup, undskyld, Ellen Refstrup. Han er 16 år gammel, han spiller på violin, og han hedder, og giver en varm hånd, Vilas Alfred Littauer Bendiksen.
Thank you.